og velkommen til Minecraft episode. Nej, Minecraft episode. Som vi det der, det vores det og alt og så min her. Og så det Batman. Hvad laver han, mand? Nå, ej, Daniel, prøv at se, hvor sød han er. Laver kartofler til os. Med benmel. Så du kommer. Ja, og med hvede og det hele. Og så laver du brød. Han er sød. Det var da sindssygt. Er det det? Nej, det er ikke det, jeg er over i. Nå. Jeg er over i det mit gamle, det her. Hvor jeg tager lige sukker. Hvor? Det. Kan du huske det? Jamen, det var fordi, du sagde, at vi skulle lave et nyt. Nej. Nej, det var det. Ja. Tag ting med. Ja. Ham der, han er her også, ham der. Jeg går lige til home og tager alle mine gode ting. Hey, du kan gæt. Hvad? Nej, du skal gæt. Plan igen? Ja. Ja, jamen, jeg skal bare lige, jeg skal lige have mine ting. Det vil vel lidt vigtigt, er det ikke? Shit, det kommer til at tage lang tid, det her. Jeg vil jo ikke have alle tingene på mig. You got everybody in this club. Har du taget ovnen og det med? Nej. Nej. Sgu ikke. Har du en? Hvad? Har du? Hvad? Nej. Pik. Pickaxe. Ja. Okay. Hvad? Har du set i Storm eller hvad? I Midgård? Ja. Det er du. Jeg har faktisk fortrudt, at jeg har gået ud af Midgård. Ja. Ja. Jeg synes, det var en fed by, men nu har jeg ikke noget at opbevare mine ting på, så nu skal jeg rende rundt herude i Mining World. Du kan godt være med mig. Nej, for jeg kan ikke lave kister der. Jo. Ikke inde i dit hus, der kan jeg da ikke lægge. Der kan Nej, men jeg kan nok sige tingene, der var i. Og så nej, men hvad sker der? Jeg stoler på, at du ikke tager dem. så kom. Jeg er allerede på vej. Nej, jeg ligger ikke dem der. Jeg ligger